Du har valgt, jeg er god nok. Jeg hedder Ole Bødker, og jeg vil rigtig gerne hjælpe dig med at blive god nok. Rigtig mange mennesker går rundt med mindreværdskomplekser. Jeg tror på, at det hænger sammen med, at vi i dag hele tiden får fortalt, hvordan vi skal se ud, hvad vi skal gå i, hvor meget vi skal tjene, at vi skal være en succes, og vi skal være fantastiske forældre, bo de rigtige steder, leve på en bestemt måde osv. Vi kan også vælge at bruge den lov, vi har opfundet i Danmark, nemlig janteloven. Fortæl os selv og andre, at vi ikke kan noget og ikke er gode nok. Og bruge den til at tale dårligt om de mennesker, som har skabt de resultater, vi måske godt selv kunne tænke os. Jeg oplever tit, når jeg arbejder med folk, at de tager fantastiske beslutninger og sætter sig mål for, hvad de vil. Men den største årsag til, at de ikke når deres mål, er tit deres nærmeste omgangskreds. For når nogen vælger at steppe op, så har de andre to muligheder. 1. De kan steppe med op, rose og bakke op,